Det gør jeg, min sæk. Nu kan jeg komme afsted med gaver til alle de artige børn i verden. Men hov, jeg synes, jeg kan høre noget. Hvad kan det måtte være? Jeg er faret vild. Hvad skal du gøre? Jeg ved slet ikke, hvor jeg er henne, og jeg kan ikke finde julemanden, og skal det blive jul i år? Julemanden, jamen, det er dig, jamen, tak! Så lidt.